Velkommen til den her helt særlige ferieepisode af Bilpodcasten, hvor vi skal til at snakke om elbiler og hvad man skal gøre i forbindelse med, at man skal ud og rejse i længere tid. Hvis du nu for eksempel er væk i en måned, og bilen den holder i en lufthavn eller derhjemme, hvad skal du så være særlig opmærksom på? Ja, altså hvis du holder derhjemme, så er det jo bare plot stikket i, hvis du har mulighed for det. Det er rigtigt. Det vil altid være nummer et. Men en benzin- og en dieselbil, den har jo altså også et problem, hvis du er ude og skal parkere med den i lang tid. Der er også nogle ting, du skal være opmærksom på der. Noget af det gør sig gældende for den type biler også, ligesom det gør med elbiler. Og derfor så har vi samlet 5 forskellige punkter, som vi kommer til at gå igennem, hvor nogle af punkterne gør sig gældende både for elbiler og fossilbiler. Men vi tager mest udgangspunkt i elbilen. Det er det, der hovedfokus her på Bilpodcasten. Det er det. Ja. Men lad os komme i gang med det, Andreas. Yes. Det første, vi skal snakke om, det er, hvor lang tid kan sådan en elbil tåle at stå med 100% på batteriet? Ja. Og de her lithiumbatterier, de har jo bare ikke godt af at blive opladet til over 80%. Og det er også det, at der bliver anbefalet fra de forskellige producenter. Og i forbindelse med den her episode, vi laver, så er det derfor meget vigtigt, at du lige går ind og så kigger på din elbilsproducents manual og anbefalinger, ja, i forhold til, hvad du skal gøre, når bilen holder stille. Der står højst sandsynligt også noget der. Hvis det ikke gør det, så er det fordi, der ikke er nogen særlige forholdsregler, du skal være opmærksom på, og så kan du sagtens bruge vores råd. Og vi har jo været inde over det før, hvor at hvis man lader en bils batteri til 100%, så er det lidt ligesom, du står og spænder hele tiden i kroppen. Det kan man heller ikke selv holde til. Eller hvis du aflader den til 0% og lader den stå med 0%, så står den altså også og spænder i hele kroppen, eller i batteriet. Så den kan faktisk bedst lide det, hvis den ligger på 50%. Men det er selvfølgelig ikke helt optimalt, hvis du skal køre langt. Nej, og hvis du skal lade bilen stå stille i lang tid, så er det heller ikke godt, at du bare sætter den med 50%. Fordi selvfølgelig over tid, så taber elbilen jo strøm fra batteriet. Det gør du også, hvis du kender den fra en powerbank, du har derhjemme. Den kan du heller ikke lade op og så regne med, at du har det samme mængde strøm på efter en måned. Og det gør så også gældende for elbilen. Det gør det især. Men noget helt andet, det er, når du så kører afsted, og du kører ud til en lufthavn, hvis du ikke holder dig hjemme, når du er på ferie med bilen, jamen, så vil du jo også bruge noget strøm osv. Mm. Men anbefalingen, den er som sagt, et sted mellem 80% og 20%, det er det, at din bil den har bedst af. Ja, og jeg tror, hvis jeg er væk i en måned, så vil jeg nok hellere komme med 80% ud i lufthavnen end 20%. Det vil jeg helt sikkert også, fordi ellers så kan vi risikere, at den står fuldstændig uden strøm, når du kommer og skal hente den igen. Men det kommer vi ind på senere i episoden. Hvor lang tid kan elbilen så egentlig stå stille? Jakob, du er dykket i dybden med det. Ej, dybden og dybden, det ved jeg ikke rigtigt, men der er jo det med, at elbilen, den, hvis den kommer med 80%, jamen, så kan sådan en lithiumbatteri jo holde ufattelig lang tid. Så normalt så er det ikke noget problem, man har, når man kommer hjem, at der mangler strøm på. Der kan være nogle ting på bilen, som bruger strøm, og det har du et eksempel på? Ja, eksempel på sådan en Tesla her, så er der noget, der hedder Sensor Mode, og det er egentlig, hvor den holder alle kameraerne rundt om bilen tændt hele tiden. Den varmer faktisk også ved kameraerne, sådan der er det en vinterperiode, så er der ikke is på, der hvor kameraerne de filmer. Og det bruger altså utrolig meget strøm, op til 10% om dagen. Så der skal man altså lige være ops på, at det er nok noget, man skal slå fra, hvis du skal holde i en måneds tid. Udover det, så skal man heller ikke tjekke sin app hele tiden, når man er på ferie, altså tjekke sin bils app, fordi det den gør, det er, at den starter bilen op og fortæller dem, hvad sker der i bilen, hvor mange procent er der på, og så har du lige pludselig en bil, der først lukker en halv time efter eller sådan noget. Altså den starter selvfølgelig ikke op med varme i kabinen og alt muligt. Men det kunne jo godt være, at man savner sin bil så meget, men lige synes, det er vigtigt at tjekke ind. Ja. Altså, ej, jeg ved heller ikke, hvorfor man skulle kontrollere sin bil, når man er ude at rejse. Nej, altså jeg tænker, det er jo nok den her nysgerrighed på, hvor mange procent strøm har den så tabt. Lad være med at gøre det hver dag. Altså der, hvor det giver mening, det er, hvis du holder hjemme med bilen, og du ikke har fået den sat i stikket, men du har en nabo, som eventuelt kan komme over med stikket, og du kan se, at din bil den er ved at være under 20%, jamen, så kunne man jo godt komme over og så bede naboen om lige at sætte det stik i. Ja, det ville jo være. Der vil det give mening. Ja. Ja, helt sikkert. Men en anden ting, der også er med elbilerne, det er, hvis du nu forestiller dig, at du er ude at rejse i en periode, hvor det er rigtig koldt udenfor, jamen så har bilerne jo et system, som er med til at varme batterierne op, hvis de bliver for kolde, så de ikke tager skade. Og det bruger jo også strøm, det her. Mm. Derfor så vil det være en fordel, hvis du sætter stikket i, når du nu bor hjemme eller har mulighed for at lade hjemme. Ja.
Det nu, duer jo ikke, når du... Nej. Det kan du ikke gøre ude i en lufthavn, for der kan du ikke tillade dig lige at reservere sådan en ladestander i en måned. Nej. For eksempel, når det så er varmt, fordi nu sagde du bare koldt. Ja. Når det er varmt, så har Tesla et program. Det er altså ikke alle biler, der har det. Men Tesla har et program, hvor du kan sætte, at den skal beskytte kabinen med AC. Det vil sige, at du sætter den til, at den maks. Må være 30-40 grader. 30 eller 40 grader. Jeg kan ikke huske, om der også er 45. Men det skal også selvfølgelig også slås fra, for det står også bare og pumper dig ud af med at bruge strøm, ja, for at kabinen ikke bliver varm. Og på sådan en dag, selvom det er overskyet og sådan noget, så bliver der hurtigt over 30-40 grader inde i sådan en kabine. Slå det fra, så det ikke bruger strøm. Og det bruger jo også lidt strøm nede på batterierne. Hvis de bliver ekstra ophedet, så begynder AC-anlægget også at gå i gang. Så sætter den simpelthen køling igennem batterierne. Men det er ikke kun Tesla, det er der virkelig mange elbiler, der har. Ja. Ja. Så derfor så skal man jo altså være opmærksom på, hvor meget strøm der ryger, men langt de fleste elbiler kan sagtens tåle at stå i lang tid, hvis du nu for eksempel er stadig på sommerferie i Danmark, og den står udenfor. Fordi at her har vi da trods alt et klima, som er til at have med at gøre for elbilerne. Ja. Andreas, hvad nu, hvis man kommer hjem fra ferie, og der bare overhovedet ikke er strøm på bilen? Hvad gør man så? Jamen, lige i det her tilfælde, så kender jeg jo min bil rimelig godt. Det vil sige, at jeg ved, at herinde under den her klappe her, hvor man også kan bruge den her, hvad hedder den, til at trække bilen med. Slæbetovt. Slæbetovt, lige nøjagtigt. Der sidder et par ledninger, og der skal du simpelthen sætte et 9 volts batteri til. Og så sker der det, at så åbner den motorhjelmen her. Fordi ellers har du ingen adgang ind der, fordi 12 volt jo er dødt. Og du kan heller ikke komme til det inde i bilen, fordi 12 volt systemet er dødt, så du har ingen infotainment system inde i bilen. Og det er heller ikke sikkert, du kan komme ind ad dørene i bilen. Og det vil jeg faktisk tvivle på, om man kan. Men lige i det her tilfælde, så er det et lithiumbatteri, et 15,6 volts batteri, der ligger i den her Tesla Model Y. Og det er simpelthen fordi, at Tesla har haft mange problemer med det. Så de har lavet et lithiumbatteri, og det er jo nogle af de første, der har gjort det. Men 15,6 volt, det er et træls tal, når alt kører på 12 volt. Det er en anden sag. Men så hernede, der ligger det batteri altså. Så du skal have den her klap op. Og det er jo forskelligt fra elbil til elbil. Ja. Det er derfor, det er vigtigt, at du kigger i din instruktionsbog til lige netop din bil. Fordi der er det ikke sikkert, at det lige er sådan en lille dæksel, der sidder ude ved kofangeren, at du skal af. Der kan det være alt muligt andet, at man skal gøre. Ja, og jeg tænker, Falk kan nok helt sikkert hjælpe dig med at komme ned til det. Ja. Hvis du ikke har et Falk abonnement, så bliver det nok lidt dyrt. Men ofte så er der, i hvert fald på ældre elbiler, der er der altså kun det lille batteri, der er løbet tør for strøm. Problemet er bare, at det er det lille batteri, der ligesom styrer alle de der små ting, som skal fungere for, at bilen den kører. Og så er der på de gamle elbiler, der kunne det store batteri, som ellers normalt bruges til at lade det her batteri op, det kunne simpelthen ikke finde ud af det, når det batteri det først var løbet tør for strøm. Og det stod ikke at måle på det, når det nu stod stille ude i en lufthavn. Det gjorde det først, når der kom tænding på elbilen. Så derfor har man altså situationer med nogle elbiler, hvor du kan stå i en situation, hvor du bare intet kan gøre overhovedet, før der kommer strøm på det lille batteri der. Ja. Men tjek bogen til bilen. Så er I godt kørende, tænker jeg. Ja, og ellers allier dig med SOS, Vejhjælp eller Falk, og så få dem til at komme og hjælpe dig, så skal du nok komme videre. Det er ikke noget, du skal være nervøs for. Bare rolig, du kommer videre. Andreas, nu sidder vi her ved din bagfælde og kan kigge ind på kaliberen. Ja. Og det, vi skal til at snakke om, det er, hvad skal man gøre, når bilen den er holdt stille så længe? Fordi der er givetvis et eller andet, der kommer til at ske med din bil, og du vil højst sandsynligt høre en underlig skuren og så videre fra dine bremser. Ja, og det er jo gældende for almindelige brændstofbiler, det her også. Men i forhold til at holde bremserne rene, det kan man jo selvfølgelig ikke, når man er på ferie. Så derfor vil der danse rust på dine bremseskiver. Og det er faktisk et kendt problem for de her elbiler, at man ikke rigtig får dem slidt nok, så der danner sig rust. Men det vil det også være ved en almindelig diesel- eller fossilbil, i forbindelse med, at den er holdt stille i en måned, uden tvivl. Ja. Så derfor skal man jo køre ud og så lave en lettere opbremsning. Ikke en voldsom opbremsning, men en lettere opbremsning. Men alligevel nok, så du får påvirket bagdækkene også til at bremse. Fordi det er jo ikke altid, at de bremser.
Nej, der kan det være en fordel, hvis du kører i en elbil, at du lige indstiller den i neutral, inden du begynder at bremse ned, fordi så kobler du ligesom motordelen fra, så den ikke motorbremser, og så er det udelukkende din bremsekaliber, der kommer til at gå ind på bremseskiverne. Ja, men husk at kontrollere dine omgivelser, så du ikke lige pludselig har en bag op i røven af dig. Ja, det er du ikke. Det vil være ret uheldigt. Det kan vi ikke lide. Men uanset hvad, så var det lige de råd, vi havde, hvis det er sådan, at din elbil den skal stå stille, fordi du skal på ferie i længere tid. Men hvis du skal ud og køre... Hvis nu jeg skal på langtur, Jakob, hvad så? Hvis du skal på langtur, Andreas, så skal du bare ind og se vores video, at vi har lavet med 10 gode råd til, hvad du skal gøre i forbindelse med langtur i din elbil. Men rigtig god ferie til jer derude, ligegyldigt hvilken ferie. Ha' det godt.